til at have. Vi hedder Vokalgruppen Nord. Og det er svært at tale herinde, så jeg taler meget langsomt og meget få ord. Den næste sang skal I være med til at synge. Den er fra Georgien, og der er to toner, som vi gerne vil have jeres hjælp til. Og den hedder Zinskaro. De to toner er... Og så på et tidspunkt, så går den en tone ned. Og så tilbage igen. Den holder I bare. Shem Chodah.